Både dag og rigtig hjertelig velkommen til endnu en fantastisk lækker episode af vores single, eller HD single let's play ting, et eller andet. Jeg har spillet lidt off cam, jeg har lige skaffet nogle materialer, inden jeg har lagt ind i kisterne. Her har jeg skaffet lidt træ, og så har jeg skaffet noget, jeg har lavet en helvedes masse sten, og så har jeg rykket ovnene herind. Jeg har også tænkt over, hvordan vi skal gøre det her. Jeg har tænkt, at nu hvor vi laver det system her, så kan vi også lave det her med trapdoors i midten, så jeg har lige været rundt og fjernet de trapdoors, der sad herude. Og så tænkte jeg, så kunne vi skulle lige til at smække nogle sten her op langs siden, og nu sidder jeg bøvs, og kæft, hvor er jeg klar. Nej. Guff. Så bliver det rigtig pænt. Også her skal der også være det der, så får en god solid væg. Og så det bliver væggene lidt mere tykke og lidt mere resistant over for creeper og... Ja, fanden nu ellers kunne finde på at være her. Der skal der selvfølgelig lige hules ud. Kan det, man skulle gøre det nu? Jeg har også været nede af minimas, så jeg har fundet en lille smule jern og en masse kul. Og så tænkte jeg, at vi kunne gå i gang med at lave det sidste af ydersiden af borgen, og så lige få gravet det her ud i dag også. Lige få gjort det pænt, så vi har en farm til vores pumpkins. Så jeg ved ikke lige, hvad vi skal bruge pumpkins til, men det er altid godt at have. Man kan altid bruge lidt pumpkin. Til et eller andet. Jeg ved ikke lige hvad, men et eller andet. Og så fandt jeg også ud af, hvorfor fanden mit Minecraft laggede, eller hvorfor de fleste af mine spil laggede, for jeg forstod det ikke. Jeg fandt ud af, det var fordi jeg kørte med tre skærme, og når man kører med to skærme som skrivebord, så ved jeg ikke, men grafikkorten kan i hvert fald ikke lide det. Så derfor så lagger alle spil åbenbart en lille smule, det fandt jeg så ud af, det var derfor. Så når jeg optager den fra nu af, så disabler jeg de to skærme, så går jeg ind i Nvidia-kontrolpanel og slår dem fra. Og så kører alting fuldstændig lækkert og smooth, så det er jo pisse dejligt. Det er jeg satme glad for, så kan jeg endelig optage. Der er jo andre YouTubere, der når de for eksempel skal optage Minecraft, så gør de det i et lille vindue, der passer i den rigtige opløsning. Og det gør de, fordi at altså, de gider, og altså, deres computer ikke kan trække fuld skærm Minecraft og optage det samtidig. Når jeg optager Minecraft, så trykker jeg altid helt op i fuld skærm, og så trykker jeg F11, så jeg undgår de sorte kanter i toppen og i bunden. Det er et rigtig smart trick. Og så når jeg ikke skal optage mere, så trykker jeg selvfølgelig F11 igen og lukker vinduet ned. Fordi så undgår man nemlig de sorte kanter i toppen og i bunden. Også der, hvis man ikke trykker F11, så kan der godt komme sådan nogle små sorte kanter, og det er heller ikke til at holde ud at se på. Så dem har jeg også valgt at fjerne ved at trykke F11, og det har jeg sådan set gjort lige fra begyndelsen af, da jeg optog Minecraft. Der er nogle gange, hvor den er smuttet, så vidt jeg husker, men altså det, sådan er det jo bare. Så fik vi lavet det her, så smækker den ned der, og hernede skulle der sådan set være vand. Undtagen lige der, og her langs siden skal der være sådan noget her. Det andet skal vi lige have smækket noget ned også, inden vi går for meget amok. Der skal også være, hvad det, der skal gå ind. Der skal faktisk gå birk den, og jeg har ikke noget birktræ på mig. Må nok kan lige hente. Plus at vi skal lige den der med os. Vi skal også hente nogle trapdoors. Sådan en der, og noget birk, og nogle trapdoors. Hvad fanden var jeg lagde dem, hvor det kan hende? Jo, det var det. Først så skal vi i hvert fald lige have lavet birken. Der skal gå birk der. Birk kvæg. Ej, det gas. Nå, for helvede, ikke der. Der skal der være lidt birk. Sådan, så skal vi lige fjerne det her, så vi kan få noget jord på. Åh, skal jeg død. Sådan der. Og herinde skal der faktisk også være birk. Ej, hvor bliver det godt nu. Og så skal der være sådan en der. Og så skal være trapdoors i midten. Hov, der skal være vand dernede, inden jeg putter de trapdoors på. Nu nok kan jeg lige huske, men jeg kan gå ind og lave væggen derovre. Den er nemlig ikke lavet, fordi jeg ikke havde flere trapdoors på mig. Sådan der. Så er den væg også lavet. Så skal jeg lige have en spand. Den her væg kan jeg også lige lave hurtigt.
Ej, hvor bliver det fint nu. Det er fandme hyggeligt det her. Nå, men så skal vi have fat i de der, den der bitte spand der. Så vi lige kan få smækket. Sådan der, så er det fikset. Godt, så har vi en ho her. Lækker hoboing. Kan vi gøre sådan her, så er vi klar til at hente nogle pumpkins. Plantet det crap, og så skal vi ellers bare ud og bygge videre på vores hus. Trapdoors derinde i, og spanden derinde i, og så skal jeg have nogle seeds for det. Det var der. Jeg tror endda lige det passer med seeds også, det var det lækkert. Nej, ikke lys nok herinde. Skal jeg lave flere fakler? Pis mig i røven. Eller ej, ad for klamt egentlig. Hvem ikke gør det? Det er ulækkert. Det er jo direkte vulgært. Jeg tror, vi holder os til at blive pisset i øret. Det er nok blevet bedre, tror jeg. Det er også rimelig klamt, men altså heller det, vil jeg så sige. Sådan der, og så har vi så lige spildt to pumpkin seeds, men det er jo så ikke noget ved. Sådan der, så er den farm også på køre, og alle væggene er golden og pæne. Jeg tror faktisk, det bliver rigtig nice, det her hus. Men nu vil vi gå ned og fortsætte på vores psykopat-projekt, og til det skal vi have nogle flere pickaxes, kan jeg se. Vi skal have fat i nogle flere, noget mere birketræ, så vi kan få gjort det færdigt, og nogle flere stonebricks, noget mere glas. Så bare have masser af crap på mig. Og så skal vi selvfølgelig også have nogle flere pickaxes, som jeg lige sagde, ja. Og jeg havde ikke nogen crafting table herovre. Nej, lol, jeg har slet ikke lavet noget crafting table. Det er fordi jeg regnede med, at jeg ville grave, når det her det skal udvides, så laver jeg det nedad. Og så laver jeg kister sådan ned, så man skal kravle ned og sådan stige. Eller trappe eller andet, og så vil der bare være kister hele vejen ned ud siderne. Undtagen lige der i midten selvfølgelig. Det kunne man selvfølgelig godt have lavet, men det er sgu ikke. Men vi sætter en crafting table. Skal vi bare sætte et random her på hjørnet. Så kan vi lave et par pickaxes. Faktisk kun er to, for jeg har ikke plads til flere. Sådan. Så lad os hoppe ned og fortsætte i vores psykopatprojekt. Har vi egentlig nogen, jeg kan høre en zombie, der lurer. Det bliver lige en random kist. Er der nogen zombie? Nej. Og hvad skulle vi have med dernede? Vi skulle have nogle stairs. Der var det. Eller ikke stairs, steps. Så lad os komme i gang. Er der nogle zombier herinde eller hvad? Nå, okay. Ingen problemer der. Der var du jo, de lille svin. Kom her. Her skal vi også have lavet, vent lidt, der er sgu en fejl her. De der vægge er alt for langt inden. Vi skulle faktisk have taget nogle smoothstone med ned også, så vi lige kunne fikse den væg der. Ej. Den her trappe, ikke? Den bliver kraftet af min død. Skal der med smoothstone? Winky ding, winky ding, ding. Hvor er det? Der. Har ikke rigtig mere plads, sådan bare der er også ekstremt mange svær. Kan vi lige fikse den fejl, jeg kommer til at lave her? Sådan, og så kan vi have fået lukket af her. Langt om længe, så vi kan smide nogle af de kære, hvad fanden var det, jeg ville til at sige, nogle af de der trapdoors på, som jeg ikke har på mig, det går nok. Og så kan vi lige gøre den her, så kan den også lige gøre sådan der, klar til at smide noget på. Og det samme gælder, der skal være sådan en, og sådan en, og sådan en, og her skal det så også bare fortsætte ned. 2, 3, og det samme over i den anden side.
lige så godt køre det med hele vejen ned. Åh, oh, den kommer fandme til at gå langt ned, den der, mand. Vi venter sgu lige, til vi får fældet det her, fordi jeg gider ikke, der kommer monstre, og så dør jeg og sådan noget, så lige så godt bare knokle her lidt. Sådan der, så kan vi gå i gang med at nakke lidt af det her, så vi kan komme derned af og gøre det smukt. Smukt og så dejligt. Det er så pænt det altså. Det bliver pisse nice det her. Det er en fucking flot hus. Og beliggenheden er jo også god, jo. Det er jo altid vigtigt at tænke på, når man sådan skal bygge hus, jo, ikke? Så skal det jo ligge godt også, jo, ikke? Så det ikke bliver sådan noget fact shit, det går jo ikke. Altså, det er jo ikke, der er nogen, der gider bo i lort, jo. Altså, det er der jo ikke. Ej, jeg er lidt for. Jeg troede fandme, det var en creeper, der gik derned og tænkte, fuck. Så er det bare et for. Fik vi også endelig plads til det cobblestone, når vi har haft så fyldt inventory i så lang tid, så... fordi jeg mistede min pickaxe. Jeg har ikke plads til så meget crap. Det er en halvdyr bygning at lave den her, man skal eddermame have fat i mange ressourcer for at kunne bygge den. Både med stone bricks og jeg ved ikke hvad. Det var rigtigt, der skulle faktisk sidde en der. Hov, der sidder allerede noget, der skal ikke være flere. Så skal vi bare dernede igen. Vi skal helt ned til niveauet nede. Hvad der passer med engen dernede. Så vi skal lige en blok, eller vi skal lige faktisk lige en kasse eller mere ned. En eller to, så er vi vist ved at være der, tror jeg. Må ikke det bliver meget pænt, så satser vi på. Jeg tror, der er creeper igen, mand. For helvede. Jeg hader bare creepers så meget. Det var også fredag i dag. Langt om, faktisk næsten lørdag nat. Jeg kunne godt sidde og lige optage om natten og sådan noget, så jeg sidder tit op sent og optager. Men på arbejde i dag, der kom også to kaldte fans eller seere. Mødte op, og det var faktisk flinke nok, fordi det der irriterer, når man går og arbejder, det er, at folk de kommer sådan hen midt i arbejdet, sådan fuldstændig ligeglad med, hvad der sker, og så går det bare amok med spørgsmål og så videre og sådan noget. Det kan jeg ikke fordrage, men når de står sådan og kigger sådan lidt langt væk, og ligesom godt ved, at man kan ikke bare gå hen og bare sådan, hvad så laver du, så går jeg i gang med at grave et vandrør op eller et eller andet. Men de stod pænt og ventede over på hjørnet, og så var der en af dem, der råbte, du laver gode videoer, og så gik jeg lige og sagde, så what's up, og hvad lavede jeg? Så gik jeg videre. Jeg havde nemlig ikke tid, så altså jeg ville rigtig gerne stå og snakke med folk, men når jeg er på arbejde, så skulle jeg ikke rigtig... Jeg har ikke så meget tid til at stå og snakke med folk, men det er også okay, at der kommer nogen ned og siger hej, altså det har jeg ikke noget imod. Så længe de bare har respekt for, altså for at der bliver arbejdet, og det ikke er, altså... Det ikke er sådan et hyggested, det er en arbejdsplads, man står midt på, ikke? Jeg har ikke oceaner af tid, jeg kan lige sige hej, og så og sådan noget, men... Altså ja, jeg kan jo ikke bare stå og snakke i evighed, så bliver jeg mest sgu sur, der. Så bliver jeg sgu fyret, det går ikke. Jeg vil sgu ikke fyres, jeg elsker mit arbejde. Jeg vil gerne have noget mere løn. Så hvis du ser den her video, så vil jeg gerne have noget mere løn. Jeg elsker løn. Så bare have mere løn. Masser af det. Uendelig meget løn. Og hvis jeg bliver fyret, hvis jeg skal have mere løn, så vil jeg ikke have mere løn. Ej, mesteren er sgu god nok. Han er fandme pro. Jeg har aldrig set et menneske gå så meget i et med en rendegraver. Han kan eddermame grave med den maskine. Er du tosset, mand? Altså, godt være nogen, der mener, at de er gode til at køre rendegraver og sådan noget, men når han først sætter sig ind i den, arbejdet har sådan en Hydrama rendegraver, som bare kan, altså det med alt det ekstra styr. Og jeg kan godt sige dig, det er ligesom at se, man skulle næsten tro, at det var rendegraveren selv, der kørte, fordi at den bruger, når han kører i den, så bruger han virkelig alle håndtag, næsten på en gang, altså det ved jeg godt, det er joystick med knapper og sådan noget, men han kan bare alle funktionerne på en gang, og jeg er simpelthen så imponeret over, at han kan koordinere
70 forskellige bevægelser på en gang. Altså han kan bakke, den kan jo bakke rundt, så man kan jo sådan set sidde omvendt, og så bakke, altså man kan jo vende, sidde om inde i førerhuset, og så kan man bakke rundt med bagarmen og sådan noget. Der kan han bakke samtidig med, at han er i gang med at skubbe jernplader til, på med bagarmen, og han får læsset grus på med forarmen og sådan noget. Med forskoven, det er fuldstændig sindssygt, altså. Der er sgu meget imponeret, det må jeg nok sige, så... Det er jo også vigtigt på en arbejdsplads, at dem, der kører maskinerne, har forstand på det, så de ikke kommer til at smække skovlen ind i hovedet på en af dem, der går og arbejder, fordi... Altså, jeg går tit lige op af maskinen og skovler, eller laver et eller andet, og... Altså, jeg stoler på mester fuldstændig, altså... Den dag, den mand rammer mig med den randegraver, det er fordi han... Det kan han gøre, så er det, fordi han gør det med vilje. Altså, han er virkelig så god til at køre den, så... Så jeg er helt tryg ved at gå lige op i skoven. Altså også selvom han graver og går helt amok og sådan noget. Han er fandme god til det der med maskiner der. Det er også derfor han er mester jo, ikke? Han er jo bossen. Det er ham der styrer på shitet. Der. Hov, ej for helvede, det var forkert. Hov, hvad er nu værre med det der? Nej, det er løgn det her. Ej. Åh, et liv. Oh god. What the fuck? Hvordan kom den creeper ned? Den kom bare ned og tænkte bare, nej, det sker bare ikke. Og det skete så bare ikke, den her. For helvede. Så fik jeg da gravet lidt ud, uden selv skulle gøre det. Det var da også meget dejligt. På en måde. Det eneste ærgerlige var bare sådan set bare den 2 liter bjerget også. Det var ikke rigtig så fedt, fordi nu skal jeg til at bruge noget, en masse af min smudstumme på det. Og så tog den trappen, som jeg lige stod lavet. Det skal du sgu ikke gøre, det lille svin. Jeg har jo lige brugt tid på at køre den dernede, jo. Jeg tror, jeg skal til at hamre en kat, sådan så ikke de der creeper, de kommer og snigende og springer mig i luften. Hvis man har en kat, så er creeper, de løber. De kan ikke lide katte, så hvis man render rundt med en kat, har en kat med sig hele tiden, så bliver man aldrig nogensinde angrebet af creeper, fordi de kan simpelthen ikke lide katte, de stikker bare af. Det er pisse, det er sjovt at se på. Det er faktisk meget dejligt, at den kom, den creeper der, fordi så slipper jeg for at skulle grave så meget. Hov, der skal ikke graves der. Nej, men den mand, jeg snakkede der mester der, han er fandme god til at rende graver. Hold kæft, han er bare pro, altså. Vi går lige i øjeblikket i gang med at skifte vandledningen ud i Kalundborg. Der er nogle gader. Der var ikke en creeper det der, vel? Kommer ikke en creeper snige ned igen, vel? Nej, det gør ikke. Kommer aldrig nogen creeper. Hov. Hvad nu for helvede? De slet det her også. Sådan. Jamen det er godt det her. Det bliver godt. Så skal vi bare lige kravle længere ned. Vi skal lige den her, den skal lige gøres færdig. Den her firkant. Og så er vi sådan set nede i det rigtige niveau. Og så skal der selvfølgelig være udgangen skal selvfølgelig være lige her. Der skal man komme ud. Så den skal gå derned til. Det vil sige 1, 2, og så der, og der. Hov, fik jeg ikke sat den der. Der. Sådan. Så skal der gå det samme herover. Jeg synes altså, det er en pæn byggestil. Jeg ved ikke, I må godt skrive, hvad I synes om det. Altså, om I synes, at farven er helt hen i vejret, eller om det egentlig passer meget godt sammen. Og om det er kedeligt, at det bare er at bygge sådan i firkanter. Eller det er en ny måde at tænke på, eller... Altså, jeg ved godt, der er mange... Altså, man kan næsten ikke tænke nyt i Minecraft, altså alle... Alt er jo næsten været. Alle forskellige slags byggestil og sådan noget, men... Jeg kan bare godt lide, at alting er fuldstændig lige. Jeg tænker bare, det kan også være pænt at have sådan et dejligt ligehus med... Hov, fuck, står og snakker om lige, og så laver jeg bare det rene lort, mand. Hvad fanden sker der? Skal vi lige få gravet ud her, så det bliver pænt.
Og så bagefter, når vi har gjort det her, så skal vi op og lave en etage på kisterummet. Og vi har masser af ting. Men nu er der faktisk også gået 20 minutter, så når jeg lige har gravet det her væk, så stopper vi for i dag. Og så vender jeg tilbage i morgen med endnu et episode. Måske i morgen. Det kan også være, der kommer noget random gaming eller et eller andet i morgen. Så det er ikke sikkert, det kommer i morgen. Vi kan håbe. I kan jo håbe på, at der kommer noget i morgen. Fordi de er færdige. Sådan, det er bitches. Lige få den her med ud. Jeg har garanteret glemt den om på den anden side. Det skulle ikke undre mig. Herom. Ja ja, den er ikke kommet med ned. Der skulle have været en med ned helt deroppe fra. Nå, men tak fordi I gad at kigge med mig, når man gik. Vi ses!